handler om din pension og dine investeringer. Alternative investeringer sikrer afkast på din pensionsopsparing og tilgodeser samtidig en bæredygtig udvikling. Nordea Liv og Pension har investeret 1,4 milliarder i fonde, der driver skove i hele verden. Det er din skov og dine pensionsmidler, der bidrager til et bedre miljø. I Sverige er der lang tradition for skovdrift, hvor træerne bliver op til 120 år inden de fældes. De træer, der plantes i dag, vokser op til nye generationer. Vi planerar för ett uthålligt skogsbruk som tar hänsyn till skogens ekologi och det växt- och djurliv som finns på varje ställe. De folk, der arbejder i skovene, er uddannet i skovens økosystem. Det betyder, at den enkelte skovhugger kan tage vare på skoven langt mere effektivt i dag end tidligere. Din investering skaber skove med et bæredygtigt miljø til de kommende generationer. Dine penge skaber vækst overalt i verden. Stor spredning betyder stabilt afkast. I Uruguay dyrkes eukalyptustræer med succes. De trives godt i klimaet, vokser så store på 20 år og kan kombineres med kvægeavl. El manejo forestal que realizamos incide positivamente sobre las comunidades locales circundantes a nuestras forestaciones, dando mayores oportunidades de trabajo. Køerne græsser i skovene og æder småbuske og græs. Uruguay har store sletteområder og kun meget få oprindelige områder med småskove. En lille del af sletteområderne er nu omdannet til skov. I dag er skovområderne blevet et vigtigt aktiv for lokalområderne og for landets fremtid. Der deponeres store mængder CO2 i ny skov, hvilket bidrager til at nedbringe den globale opvarmning. Certificering under den globale FSC-standard betyder, at du som kunde i Nordea Liv og Pension har sikkerhed for, at skovdriften foregår bæredygtigt og ansvarligt. With certification, they have three main issues. It verifies that we are managing our property in a sustainable basis. Number two, that we are operating in an environmentally sensitive way. And number three, that we're concerned about the social aspects of our neighbors and the impacts of operations. Det handler om dine penge. Din pension, din skov, vores verden.